3, 2, 1, tryk! Det er selvfølgelig. Robotterne skal hjælpe os til at modtage varerne og få dem plukket og afsted sendt til vores kunder lynhurtigt, meget effektivt. Det er fedt, at vi, at vi kan levere by, levere ramme for sådan en udvikling. Det er ikke spørgsmål om, hvornår robotterne kommer. De er her, og de er vores venner. Med det setup, vi har lavet nu, så er Prosop klar til fremtiden.